Nu skal vi lære, hvordan vi kommer fra blandet tal til uægte brygger og omvendt. Lad os først se lidt på, hvad det betyder. Hvad er et blandet tal? Du har sikkert set nogen skrive for eksempel to og en halv. Det er et blandet tal. Hvorfor er det et blandet tal? Det er det, fordi vi både har et helt tal og en bryg. Derfor kalder vi det for et blandet tal. Det er et helt tal blandet med en bryg, så to og en halv. Vi har nok allerede en idé om, hvad to og en halv er, det er et sted halvvejs mellem to og tre. Hvad er en uægte bryg? En uægte bryg er en bryg, hvor tælleren er større end nævneren. Her er et eksempel på en uægte bryg. Vi vælger bare nogle helt tilfældige tal. Lad os sige, at vi har 23 over 5. Det er en uægte bryg. Og hvorfor? Fordi 23 er større end 5. Så enkelt er det. Vi kan både omskrive en uægte bryg til et blandetal og et blandetal tal til en uægte bryg og lad os starte med det sidste. Vi vil omskrive et blandet tal til en uægte bryg. Og først vil jeg vise en simpel og systematisk måde at gøre det på. Det giver altid det rigtige svar, og bagefter forklarer vi, hvorfor den virker. Det vi skal gøre, det vi skal gøre, er at gange bryggens nævner med det hele tal, og så lægge Tælleren til. Lad os gøre det. Hvis vi laver en masse eksempler, vil vi se pointen. 2 gange 2 er 4. Plus 1 er 5. Lad os skrive det. Det er 2 gange 2 plus 1. Og det er lige med den nye tæller. Alt det her skal stå over nævneren, som er den samme. Det er lige med 5 over 2 eller 5 halve. Så 2 og en halv er lige med 5 halve. Lad os prøve ind til. Lad os sige, at vi har 4 og 2 tredjedele. Alt det her skal altså stå over 3. Nævneren forbliver den samme. Den nye tæller er 3 gange 4 plus 2. Så det er 3 gange 4. Og så lægger vi 2 til. Vi skal altid gange først og det gjorde vi også før. Så det bliver 3 gange 4 er 12, plus 2 er 14. Det giver 14 over 3. Lad os lave en mere. Lad os sige, at vi har 6 og 17 over 18. Den er lidt sværere. Som sagt forbliver nævneren den samme. Den nye tæller er 6 gange 18 6 gange 18. Plus 17. 6 gange 18. Det er 60 plus 48, som giver 108. Så det er lige med 108 plus 17. Alt det her skal stå over 18. 108 plus 17 er lige med 125 over 18. Så 6 og 17 over 18 er lige med 125 over 18. 125 over 18. Lad os prøve lidt flere. Bagefter viser vi, hvordan vi omskriver den anden vej, altså omskriver en uægte bryg til et blandet tal. Med det her eksempel vil vi prøve at forstå, hvorfor det virker. Lad os sige, at vi har 2 og en kvart. Hvis vi bruger metoden, vi lige viste, giver det 4 gange 2 plus 1 over 4. 4 gange 2 plus 1 over 4. Det er lige med 4 gange 2 giver 8, plus 1 giver 9. 9 fjerdedele. Vi vil gerne forstå, hvorfor det virker. 2 og en kvart. Lad os prøve at tegne det, så vi kan få et billede af det. Og lad os tegne det som lavkager. Her er en lavkage. To lavkager. Og en kvart lavkage. Ah, det var for lidt. Det her er en kvart lavkage. To og en kvart. Se bort fra det her, det er ikke noget. Lad os lige vise den ud, så den ikke skaber forvirring. Nå, lad os nu gå tilbage til lavkagestykkerne igen. Så der er to og en fjerdedel stykker kage en fjerdedel er en kvart. Vi ønsker at omskrive det, så vi ved, hvor mange kvarte stykker lavkage der er i alt. Lad os lige skifte en gang. Hvis vi nu tager alle stykkerne, og vi deler dem i kvarte, hvor mange kvarte stykker lavkage har vi så i alt? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kvarte. Giver det mening? 2 og en fjerdedel er det samme som 9 fjerdedel. Det her virker for alle brygger. Lad os prøve den anden vej. Lad os finde ud af, hvordan vi kommer fra en uægte bryg til et blandet tal. Lad os sige, at vi har 23 over 5. Nu regner vi den anden vej. Vi tager faktisk nævneren og ser, hvor mange gange den går op i tælleren, og så finder vi ud af, om der er en rest. 5 op i 23. 5 går 4 gange op i 23. 4 gange 5 er 20. Og resten er 3. Så 23 over 5, det er lige med 4, og resten er 3 over 5. Det giver altså 4 og 3 femtedele. Og lad os prøve at gennemgå, hvad det var, vi gjorde. Vi tog bare nævneren og gangede den op i tælleren. 5 går 4 gange op i 23. Og så er der 3 tilbage. 5 går 4 og 3 femtedele gange op i 23. Man kan også sige, at 23 over 5 er 4 og 3 femtedele. Lad os prøve en mere. Lad os sige 17 over 8. Hvad er det lige med som et blandet tal? Vi regner det i hovedet, men vi skriver det ned, så vi ikke bliver forvirret. 8 går to gange op i 17. 2 gange 8 er 16. 17 minus 16 er 1. Resten er altså 1. 17 over 8 er lige med 2, altså det her total. Og en ottendedel. del. Ikke? Vi har jo en ottendedel del tilbage, Lad os se på en mere visuel måde at udregne det på, så vi kan se, hvordan omskrivningen virker. Lad os sige, at vi har 5 over 2. Det betyder bare, at vi har 5 halve. Lad os gå tilbage til lavkagemetoden. Vi tegner lige vores 5 halve stykker lavkage. Lad os sige, at vi har en halv lavkage her, og en anden halv lavkage her. Vi vender den om. Der er altså to. Der er en halv, to halve. Det er tre halve. Og så har vi en fjerde halv her. Det her er altså halve lavkære. Så har vi en femte halv her. Det er fem halve. Hvis vi sammensætter de her to halve, så har vi en hel her. En hel her. Og en halv. Ikke sandt? Det er lige med 2 og en halv lavkage. Forhåbentlig er det ikke for forvirrende. Hvis vi ønsker at gøre det på den systematiske måde, så kan vi sige, at 2 går 2 gange op i 5. Og det total er lige her. 2 gange 2 er 4. 5 minus 4 er 1, så resten er 1. Og det er den, vi bruger her. Nævneren forbliver selvfølgelig den samme. 5 halve er lige med 2 og en halv. Forhåbentlig har vi nu fået en idé om, hvordan vi omskriver et blandet tal til en uægte bryg, og omvendt fra en uægte bryg til et blandet tal. Hvis du stadig har svært ved det, så prøv at se videoen igen, eller prøv at lave nogle opgaver. God fornøjelse med det.